I dag er det igen blevet tid til, at vi skal lave en matchday-vlog her på kanalen. Jeg har kun lavet kun en enkelt dengang mod Brøndby, og lige siden har jeg faktisk tænkt, at jeg gad egentlig godt lave flere. Så ja, here we are. Vi skal møde Randers i dag. OB mod Randers. Og jeg har også i dag taget OB-trøjen på. Det havde jeg faktisk ikke sidste gang. Det korte svar er, at jeg var alt for fed dengang til den. Der var sådan, min mave bulede bare ud. Jeg smidte et kilo siden. Så vi har den på i dag. Let's go! Men ja, anyways, det der skal ske nu, det er sådan set bare, at jeg skal lige gå hjem til mine forældre. De bor ikke så langt herfra. Og så kører vi sammen derud. Det bliver bare mig, min far og min bror. Ikke nogen JK desværre til at carry titlen den her gang. God damn it. Men måske er jeg med en anden gang, fordi jeg gad godt at lave det her matchup-log faktisk sådan relativt fast ting. Så ja, det må vi se på med tiden. Men anyways, ja, jeg tror bare, jeg vil smutte over til mine forældre med det samme. Okay, det er så her, jeg er desværre kommet til at fraude en lille bit smule. Basically, som I ved, så blev der dømt straffespark til Randers, og jeg finder ud af, jeg har glemt at trykke optag lige i det sekund, hvor de når at tage straffesparket. Det vil sige, jeg troede, jeg sidder og optager både, hvor straffesparket bliver dømt, og hvor det basically bare OB-fans, der sidder og sviner dommeren i sådan en helt minut straight. Og jeg opdager det lige allersidste sekund, så jeg når som sagt lige at få med, at han rent faktisk tager straffesparket. Så det er det næste, I ser. Det er legit bare lige, at ja, Hans Christian tager straffesparket. Så jeg beklager virkelig meget. Det er mig, der fucker op her. Jeg lover, at det her det er første og sidste gang, det her sker. Jeg er stadig ny til det her. Ja, det sker selvfølgelig aldrig igen. Kom nu, mand! Jeg får venstre! Ja, du er så god, Luka. Kraften er i orden. Det nye store stjerne. Holger Christensen, hvem? Nej! Den skal bare være der. Dommeren har lagt minimum 4 minutter til første halvleg. Oi! Godt snuppet. Godt snuppet. Så kommer den igen. Oi! Det er kraftedeme i orden, mand.
Næste hjemmekamp spilles mandag den 1. november kl. 19, hvor vi kan besøge AGF. Okay, halvleg kamp 1-0 til OB, som egentlig sad på det meste i starten, føler jeg. Randers spiller mere og mere ind i den. Specielt her til sidst. Jeg tror, at Randers har lidt haft 12 hjertes mange faste alle steder. Det er fuldstændig vanvittigt. Men det var det. God kamp, spændende kamp. Selvfølgelig også strafsparkstredning. Det kan noget. Så håber se skruer til mod en lille smule op i anden halvleg OB. Så skal vi nok køre den hjem. Vi ses til dig. Den er underholdende, den ender stadigvæk 3-1, så jeg er ikke nervøs. 3-1. Som jeg sagde, 2-0 til OB, sagde jeg jo. Det sagde du, jeg selvfølgelig, Lukas. Fucking taber. Du er tæt der i bilen. Hey, er det gode, at vi fik faktisk et mål hernede i vores ende? Jo. Det plejer til, plejer til at være modsat ende. Hvor fik vi et hernede? Det kan også noget. Og så bare vi slap jo. Hey, jeg må ikke komme forbi sådan. Det er for nemt, det der. Nej, nej, nej. Hey. Ej, så scorer det på sådan noget fuldt. Hvorfor fandme et dumme mål at give væk? Dårlig tilbageaflevering. Udej, fair play til ham, godt lavet. Sætter målmanden, stille og roligt sparker ned. Det er et godt mål desværre, men irriterende at give det væk sådan. Øj, øj, øj. Hold nu kæft, man. Jeg skal fandme til at stramme op UB. Ellers så bliver min 2-1 prediction ikke 2-OB, så bliver det sgu til Randers i stedet for. Kæft, det spiller godt Randers lige nu. OB er fuldstændig presset i bunden. Så hvis vi har 10 minutter tilbage, tror jeg, vi får en sejrsmål. Nej. Ikke noget sejrsmål? Hvad? Ikke noget sejrsmål? Til nogen af holdene? Så skal det komme i allersidste sekund. Allersidste sekund. Okay, okay. Spænding lige til det sidste. Men ja, der er ikke sket det helt store her sidste 20 minutter sted. Så der har været sådan lidt frem og tilbage. Jeg skulle lige til at sige, at jeg tror, at det bliver en 1-1, for der er ikke nogen holdninger, der vil gå efter sejren. Næste sekund. Nice. Fucking godt lavet OB. Jesus Christ. Nice. Nej, nej, nej. For satan. Det er på 3-1, end det er på 2-1. Ja, det er det. Det er det. Så er fandme ikke kørende nu. Tæt på igen. Odey. Baller. Par minutter tilbage til at redde den her. Jeg ser det ikke ske. Jeg ser det ikke ske. Absolut sidste mulighed, hvis jeg kan nå det. Nej. Flot den af nu. Tænk om man kan køre den hjem. Nej. Næste søndag kl. 14. Absolut ikke. Udebane. Fair play til Randers. Later. Hvad har du lige lavet, Lukas? Hvad har du lige lavet? Prøv at snus til. Nej, du er så fucking klam. Han er så klam, ham der. Ladies. Er der nogen singles derude? 15-årig. Virgin. Var jeg også selv engang, men. Jo, ja. Lukas, bare glem det, bare glem det. Hey, Lukas. Kan vi få dine tanker om... Kan vi få dine tanker om på kampen? Jamen, først og fremmest så er jeg dybt skuffet. Jeg er svært ved at finde ord. Hey, far, kan vi få dine tanker på kampen? Det er godt. Godt. Først er der. Det er rigtig god gang fodbold. Det ligger egentlig lidt til dem. Anders får et straffe.
de brænder. Det vil sige, det ligger lidt i kortene, at den trækker OB sgu. Det er deres dag i dag. Anden halvleg. Godt nok elendigt. Og ja, det virkede som om, at det var tættere på 3-1 til Valmarsen. 2-2. Boom. Okay, så ja, opsummeret af the man himself, Benny, min far. Til 3 plus, I ringer bare. Og med det, så er vi altså hjemme igen. Eller det vil sige, jeg har faktisk været hjemme i noget tid. Men det er lidt sent ud på aftenen nu, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil gerne lave sådan en ordentlig afrunding her på videoen. For en god ordens skyld, så ja, det var simpelthen OB vs. Randers match day vlog. Det er desværre ikke vores vej. Det er faktisk fucking trist, men ja, det er sådan det er. Men alt det altså, jeg stadig bare gerne sige, at jeg er så ny til alt det her, at jeg tager, og det mener jeg virkelig, altså alt konstruktiv kritik I har, jeg tager gerne imod det. Alt I har input. Der er noget af det, hvor jeg måske tænker, nej, det kunne I, det er jeg egentlig uenig i. Men så er måske også noget, jeg tænker, wow, ja, det er en god pointe. Så virkelig smid alt I har. Det, altså, jeg kan virkelig godt bruge det, så det er egentlig det, jeg vil bruge den her auto til. Det er bare at sige sådan, jamen, hvis der er noget, I føler craft, det kunne du godt gøre bedre, eller I har et forslag til noget, så smid det endelig. Jeg tager så meget gerne imod det, så jeg prøver sådan at gøre det på min stil, men det kan også være nogle gange, der er noget, der fungerer bedre, hvis det giver mening. Så ja. Og så selvfølgelig skal jeg virkelig beklage det med straffesparket. Det pisser mig så meget af. Jeg er så glad for, at lige nu at få selve reaktionen med, da han tager det, HC. Men stadigvæk, altså... Ja, det er sådan en lille begynderfejl, jeg skal nok blive bedre til, bare rolig. Det er forhåbentlig sidste gang nogensinde, I ser det her på kanalen, så ja, det beklager jeg meget. Men ja, altså udover det, jeg synes det er fucking fedt det her, at lave de her matchday vlogs, og det er så fedt at være ude på stadion også, fordi det er bare fedt at se noget fodbold, noget live fodbold på stadion, nyde stemningen, og så ikke mindst også at møde alle jer derude. Der er virkelig mange, der kommer op og spørger om billeder, eller siger hej og sådan noget der, og det er så fedt, I er altid velkomne til det. Det er meget sjældent, jeg afviser dig, hvis folk vil have et billede. Så er det fordi, jeg virkelig er i gang med noget vigtigt. Så I skal ikke være bange for at komme op og sige hej eller spørge med et billede. I hvert tilfælde, så siger jeg, det må lige vente. Men 99% af gangene, så siger jeg med glæde jer til et billede. Som sagt, så gad jeg godt gøre det her til en fast ting på kanalen med de her fodboldvlogs. Jeg gad også godt prøve andre stadions i Danmark. Jeg gad godt prøve at tage på away med OB og sådan noget, der synes kunne være virkelig fedt. Så ja, I kan helt klart forvente at se mere i den stil fra mig af på kanalen her. Men nu vil vi se, hvad der sker i hvert fald. Jeg prøver det lidt af, så ser vi, hvor langt vi går med det. Men ja, jeg tror faktisk også, det var alt, jeg havde at sige i den her video her. Så ja, om ikke andet, som altid, skal der lyde et kæmpe stort tak til jer alle sammen, fordi I så med. Sætter virkelig stor pris på det, hvis I nyder den her video her. Så glem selvfølgelig ikke at lide og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.